Min fine ven, jeg har en pakke til dig. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg skal lige bippe den, og så får du den. Men altså helt fint. Han drejer lige nogle gange. Jeg har lige om lidt. Jeg lige gå ind og gøre det hver gang, så kommer du og stiller bare pakken der. Lige om lidt. Når jeg drømt eller hvad? Eller vi traf ingen hjemme. Mod alle der postmænd lige. Jamen hej. Det ligner en pakke, jeg ventede meget på den der. Ja, men så have en god dag. Er det sådan en kamera? Det havde vi da ikke i min tid. Hej. Ja. Wow, det er før du I har. Hvor mange år har I boet i det her hus her? Jamen altså, vi flyttede jo ind i marts. Ja, vi synes også, det er dejligt. Også et hus. Så med min kone, det har boet i 18 år. Ja, man bliver sgu aldrig for gammel. Der var også den der gang der. Ej, det var da en god tid dengang. Dengang vi var unge, det var sgu ikke en skidt tid, mand. Men pakken? Du skal lige skrive under på noget først. Ja, okay. Ja. Ja, det er jo godt, du skriver under på den. Ja. Nu har jeg kørt så langt i min bil. Tror du ikke, jeg må låne toilet? Ja, lige på toilet, det er faktisk et stykker. Jeg er nu med et kop kaffe. Den er også et stykker. Hej. Hvad er det? Er det de nye dyre glas? Spændende. Det er det rigtige sted. Jeg synes, det ser lidt forladt ud. Prøver vi bare. Hej. Hvad er navnet? Ja, Brugge. Noget ID, jeg må se her. Ja, men her står der altså Vika Sofie Brugge. Og på pakken står der altså Vika Brugge. Jeg udgiver dig for at være en anden, vel? Det er min pakke, slap lige af. Men i strafloven side 3 står der, at man ikke må udgive at være en anden en. Og bare sådan her med mig, for det er ikke dig. Hey! Er det et lille barn, jeg kan se dig? Jeg er dybt bange for små børn. Jeg kan få rabies. Jeg kan pakke på et selv hente. Det er lidt mærkeligt postmænd, hva'? Så er det mega meget. Altså, det er også mega ondt af hende. Er det min pakke? Nej. Men hvem er den så til? Undskyld, jeg ringer lige telefonen. Ja, den er til dig. Jeg købte mega meget af min store tur her. Den her uge her, det er virkelig irriterende. Det er da irriterende. Står der snart mine beskeder? Nå, nej, undskyld. Det var det. Altså, min ven har også indbrud i går. Det var sindssygt, de ringer. Det er helt sindssygt. Snær igen? Jeg burde melde til politiet. Rolig, slap nu af. Min ven havde fået stjålet sin bil, så ja. Okay, men hej. Ja. Vågner. Hej, min fine ven. Vil du mærke? Nej tak. Nej tak, bare blive ude. Det er vin, og 9 af 9, så er du min. Pakken. Du har lige mødt mig. Vil du ikke med mig på date? Så flot og skinnende jeg er. Hey, hvad sker der her? Nu var vi gift, ikke? Hvad sker her? Det er din dejlige kone. Har mødt dig, din torsk og mig ligger sild. Og så se, hvem hun vælger. Dig eller mig? Nu kommer ind på mit hus og min kone. Og mine børn. Banke, banke på. Hey, er det en pakke til mig? Banke, banke på. Hvem er det?
Ja, hvem? Det er mig, der står ude og banker på. Den her, men stadig kan rejse hele jorden rundt. Det ved jeg ikke. Hvad? Frimærke. Sidste. Så blot, men der stadig er gul maling. Jeg kan nok heller ikke lide. Maling. Kan du sådan, før man lyst til at grine? Det ved jeg ikke lige helt. Du er da et lille kildevand. Det er meget sjovt. Her er pakken.